nogle få dage, så sætter jeg jo min første orangutang ud i regnskoven. Og det er jo det, jeg har arbejdet hen imod i de sidste næsten 18 år. Jeg kan næsten ikke tro, at jeg er kommet så langt. Jeg går nogle gange til næsten knive mig selv i armen, bare for at sige, at det kommer virkelig til at ske nu. Orangutangen er en af de aber, der minder allermest om mennesker. Men i modsætning til os, er de ved at blive udryddet. På Borneo bliver de voksne orangutanger dræbt af mennesker, der overtager og fælder skovene. Og de små forældreløse unger overlades til deres egen skæbne. Orangutangerne kan ikke råbe op. De har ikke nogen stemme til at sige fra, vel? Og der er åbenbart ikke nogen andre, der gider tage det arbejde, der er at råbe op for orangutangernes skyld. Og det har jeg så valgt at gøre, ikke? DR har siden 2007 fulgt Lone Drøscher Nielsen, hvis livsmission er at redde og opfostre hundredvis af moderløse orangutangunger på sit rehabiliteringscenter, for til sidst at kunne sætte dem ud i naturen igen. I 2010 brød Lone sammen under det enorme arbejdspres. Hun blev dødeligt syg og måtte trække sig fra sit livsværk. Men jeg synes, at det ville være et kæmpe tab, hvis det var, at orangutangen den forsvandt som art på jorden, ikke? Efter 2 år i eksil er Lone nu ved at være rask og fast besluttet på at fuldføre sin mission. Men har Lone lært orangutangerne nok til, at de kan overleve i den vilde natur? Har kritikerne ret i, at man ikke kan gøre orangutanger, der har været så tæt på mennesker, til rigtige aber igen? Og kan Lone skaffe flere penge, så hun kan sætte alle sine orangutanger ud i friheden? Det hele verden kigger på os, fordi vi er det første projekt, der kommer til at kunne bevise, om rehabilitering af orangutanger faktisk fungerer eller ej. Det er nu, Lones livsværk skal stå sin prøve. For cirka 18 år siden, der lavede jeg en pagt med en lille gruppe orangutanger. Jeg skulle være deres stemme ude i den store verden. Det har altså ikke rigtig været de sidste par år, men jeg føler nok lidt, at jeg har svigtet dem. God aften og rigtig hjertelig velkommen. For nogle måneder siden, der fik vores medlemmer en e-mail fra mig. Den e-mail, den handlede om, at jeg måtte forlade projektet og bosætte mig i Europa på grund af sygdom. Den e-mail den tog mig månedsvis at skrive. Jeg var bange for at fortælle jer, at jeg ikke kunne være på projektet mere. Og i dagene efter jeg sendte det her e-mail ud, der fik jeg hundredvis af e-mails tilbage. Og de var alle sammen fyldt med opbakning og forståelse og ros af det arbejde, vi laver i Indonesien. Lone Drøscher Nielsen har de sidste 18 år rejst rundt på store dele af Borneo og reddet hundredvis af nødstedte orangutanger. I 2007 er DR med Lone ude i en landsby for at hente en vild orangutangunge. Den er kommet for tæt på mennesker og er blevet fanget. Lone er sikker på, at de lokale har slået ungens mor ihjel. Det gør de ofte, fordi orangutangerne ødelægger og spiser bøndernes afgrøder. Mødrene bliver også slået ihjel, så ungerne kan sælges som kæledyr. Jangan lupa anak orangutan juga sama seperti anak-anak. Kalau saya ambil anak ini, masuk dia di kandang dan ada banyak orang di luar, pasti dia akan takut juga. Mereka juga bisa rasa takut, bisa rasa apa sedih, bisa rasa sakit juga bisa ya. Itu mereka tidak sama otaknya sama hampir seperti manusia ya. Tinggal ada apa? Ungen fra landsbyen kommer ind til Lones rehabiliteringscenter for orangutanger. Her er 600 orangutanger, som 200 ansatte passer på. Rehabiliteringen handler om, at menneskerne på centret hjælper de moderløse unger med at lære dem alt det, de skal kunne, så de en dag kan klare sig selv. Præcis som deres mor ville have gjort, hvis hun levede. Fine venner, hva? Orangutangerne skal blandt andet lære, hvordan man finder føde i skoven. Ligesom Lykke her, der skal lære at finde honning. Ja, se, det var fint. Ej, var du dygtig.
Når Lykke og de andre orangutanger har nået 7-årsalderen, er de klar til at stå på egne ben. Da vi sidst besøgte Lones center, havde hun store problemer med at finde et stykke vild natur på Borneo og sætte de rehabiliterede orangutanger ud i. Og så sidder man og kigger på dem her og siger, jamen ved du hvad, det er meget godt, at vi redder dem, men hvad skal vi gøre med dem? Vi kan jo ikke lave en sociologisk have med 600 orangutanger. Det ligger også et pres på Lone, at der kommer 100 nye orangutanger ind hvert år. Når jeg får sådan en lille baby orangutang ind, så begynder jeg at tænke på alt muligt om, hvordan det kan være, at nu i løbet af 10 dage har vi fået 7 nye orangutanger ind, ikke? Altså holder det aldrig nogensinde op, ikke? Økonomien er også en udfordring, og i 2007 mangler Lone knap 9 millioner kroner, hvis centret skal overleve. De mange problemer og det store arbejdspres tager på Lones kræfter og helbred, og i 2010 bliver hun alvorligt syg. Jeg tror sådan set, at det hele det faktisk startede med, at jeg gik og havde nogle rigtig grimme hovedpiner. Og det gik i næsten halvanden år. Og det var hver eneste dag, og jeg tog alt for meget sådan hovedpine, medicin og sådan noget. Jeg er jo den der person, der jeg bliver bare ved, lige meget vundt det gør, ikke? Så jeg kan godt lide. Men den fysiske sygdom begyndte jo sådan set ikke, før jeg fik den her blodforgiftning. Og så den slog mig altså lige helt ud. Jeg kunne lige så godt have død af den forgiftning. Den samme blodforgiftning slår 3 orangutanger ihjel. Men i sidste øjeblik bliver Lone reddet af lægen David Irons, som er frivillig på centret, hvor han hjælper dyrlægerne. Stærkt afkræftet bliver Lone nødt til at forlade Borneo og sine orangutanger for at blive rask igen. Selvom missionen med at sætte orangutangerne ud i naturen ikke er fuldført. Der er ikke mange ting, jeg har angret, at jeg har gjort i mit liv, men den eneste, jeg virkelig, virkelig er ked af, det er den, at jeg har presset mig selv så hårdt til at komme i den her prekære situation, hvor jeg ikke kan gøre det, jeg gerne vil. Jeg vil jo gerne blive derude, jeg vil jo gerne bo derude fuldtid, jeg vil gerne være derude hele tiden, ikke? Men det må jeg jo så indse, at det kan jeg ikke. Nu hvor jeg ikke kan være på Borneo hele tiden og være chef derude for centret, så har jeg nok mere fået rollen som en slags konsulent. Jeg har jo masser af kontakt med centret på Borneo, især også nu, hvor vi så skal udsætte de første rehabiliterede orangutanger. Hello. Hello Jackie, how are you? Det er langt om længe lykkedes at finde et egnet sted i regnskoven, hvor de rehabiliterede orangutanger om kort tid kan slippes fri. Lone skal til Borneo igen. Ikke for at bo permanent, men for at være med til at vælge, hvem der skal være de første til at blive lukket ud, da hun er den, der kender dyrene allerbedst. Have you already sent Simon and Anton your thoughts on which are the best rehabs to go out first anyway? I actually found a list the other day called Orangutans Ready for Release, and it was literally every single orangutan that was at the project just put into alphabetical order, so I'm not quite sure what came out of that list. Jeg både glæder mig og så er nervøs. Man ved jo aldrig rigtigt, hvordan orangutangerne kommer til at klare sig derude. Der er jo masser af kritikere og rehabiliteringer af alle dyrearter derude i verden, som vil jo sikkert være rigtig glade, hvis det ikke er succesfuldt. Det bliver første gang, Lone skal gense centret, de ansatte og ikke mindst de mange orangutanger, som hun var tvunget til at forlade. Men kan hun tåle at være tilbage på Borneo uden at blive syg igen? Hello! Why do you always have to do that? Hey, sweetie. David er jo simpelthen min allerbedste ven, ikke? Han boede jo faktisk i mit hus der næsten et helt år i Indonesien, ikke? Så vi kender hinanden utrolig godt. I just built up that wall there as well. Do you remember that had all fallen? Yeah, yeah. You've done so much. I mean, that's such heavy work. For mig har der aldrig været noget tvivl om, at David han skulle med mig ud til Borneo. Første gang jeg skulle ud igen. Hvis min krop den lige pludselig siger, nul niks, det her klima, det vil jeg bare ikke i. Så det er jo godt at have en læge, selvfølgelig. But how is your plans for June and July? Borneo. I thought it would be nice if you could come along. Yeah, okay, so around about the end of the month. It's just that thing of what if, you know, that's bothering me a bit. You know how I am, I tend to be sort of like a little bit sort of, well, just ignore all the symptoms and everything else and just saying, oh, I'm not sick. You know, well, it's sort of... Part of it is making sure you stay well, because, you know, there's... You know, obviously the malaria, the typhoid, and everything else that you managed to get, and more.
part of it is also the fact that you haven't been back there for a long time, and I think going back straight into it is potentially dangerous. I'd be worried that you make yourself sick in a very short period of time. They're all thinking you're superwoman. I mean, you often think you're superwoman, and many ways you are, you know, but there's a limit to everything, and you need somebody there who will stop you from overdoing it, which you will do. Hvad nu, hvis jeg ikke kan mere? Hvad nu, hvis når jeg kommer ud, at jeg ikke kan være ude i den varme, ikke? We'll see you soon, yeah? And thanks for all your help. Okay, sweetie. Next time we'll go... Oh, absolutely. I can't wait. Jeg føler meget, at det her det er mit ansvar, fordi det er stadigvæk Lones orangutanger i mange folks øjne. Og derfor føler jeg jo lidt, at det hele det hænger på mig, mine skuldre, og hvordan det hele det kommer til at gå. Den største trussel mod orangutangen er de voldsomme regnskovsødelæggelser. Og i dag er 80% af regnskoven helt forsvundet på Borneo. Der er kun ca. 35.000 orangutanger tilbage på øen. Men hvert år forsvinder 1.000 orangutanger, og hvis det fortsætter, vil de være udryddet før år 2050. Centerets nye chef, som jeg selv har været med til at ansætte. Jeg fandt ham selv, mens jeg var syg, og jeg sådan set godt vidste, hvor det var henad. Der havde jeg et par samtaler med ham, og det føltes helt rigtigt, at han skulle drive mit center videre, når jeg nu ikke selv kan være herude. Lige nu har jeg det rigtig varmt. Det er det eneste, jeg synes, jeg har det lige nu. Jeg har det simpelthen bare forfærdeligt varmt, men... Det er 2,5 år siden, Lone sidst har set sine ansatte. På grund af sygdommen måtte hun forlade dem i al hast og fik aldrig sagt ordentligt farvel. Jeg glæder mig til at se mine ansatte igen. Men der er stadigvæk den der frygten for, hvordan reagerer de mod mig. Ikke? Altså, det lyder lidt åndssvagt at sige, at jeg har forrådt dem. Ikke? Men altså, jeg bare efterlod dem der, og så I kan bare gøre det selv. Ikke? Jeg ved ikke, hvor meget de har sagt om, at jeg kommer tilbage altså, til vores ansatte. Exactly, they're gonna go like, oh fucking hell, Ebo's back. She's gonna watch us. Der er ikke sket en dyt her. Bulla masukia. Hallo! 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 Ej, jeg tænkte, så lige en banjer gang, de mobiler. Simon Porte er i lang, ja. Abakaban, ja. Så var baby sister bolle. Abakaban, ja. Nej. Ja. Det er sin i orangutan, jeg siger, de kider, ja. Ja. Godt. Siapa yang makan gula banyak seperti ini, ja? Det er noget værre råd. Jeg hader sådan noget her liggende rundt omkring.
De er ved at dø af grin, fordi de ved godt, hvordan jeg blev hysterisk over sådan noget. Åh, du. Pasi kam jaka da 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 da. Ja, masih seperti biasa ya. Barang yang banyak selalu ada macam-macam. Ja, ja. Det føles ikke som om det er 2 år siden jeg har været her sidst, men det føles som et par måneder siden. Åh ja. See all my folders are still there, all my papers, just like a, they have not been moved at all. Og de siger også, at grunden til, at de ikke har flyttet på noget, det er fordi, de har gået og håbet på hver måned, at jeg ville komme tilbage. Lone er i karantæne for ikke at smitte orangutangerne med fremmede bakterier. Derfor kan hun ikke komme tæt på dem de første dage. Delte Lone sit hjem med de yngste orangutanger, da der ikke var plads til dem på rehabiliteringscentret. Inden Lone for alvor blev syg, fik hun flyttet orangutangerne ud af sit hjem, dog ikke særlig langt væk. Hey baby, sit down! Nabohuset er nemlig blevet indrettet som vuggestue for de mindste unger. Jeg kan stadigvæk høre dem skrige om natten, ikke? Så hvis der er, at de ikke, hvis de skriger for lang tid orangutangerne, så kan jeg stadigvæk lige sådan gå hen og åbne vinduet og sige, ja, okay, så vågn op! Åh, min aircon virker! Jeg får ny aircon. Se en stakke t-shirt, jeg har. Bedem. Det er fantastisk alt det her, det er her stadigvæk, ikke? Det ser lige sådan som da jeg tog afsted. Det ser helt lige sådan ud som da jeg tog afsted. Alt mine gamle mediciner. Medicin og medicin og medicin. Det kunne du se, hvor syg jeg var. Det er simpelthen bare... Det har bare ligget her i siden da. Det må jeg lige have David til at kigge igennem. Det er vist ikke noget, der sådan lige frem er noget at gemme på. Nej. Den gik på en anden dag. Jeg har stadigvæk 2 flasker gin i min fryser, der har ligget der i 2,5 år. And here's your welcome out here. Oh, my gin and orange. We can't get tonic. Ah. You haven't made it too strong, have you? No. Karantænen er over, og nu kan Lone for alvor gå i gang med det, hun er kommet for. At være med til at udvælge de orangutanger, der skal sættes ud. Men inden da vil hun lige se, hvordan orangutangerne har det på centret, efter hun har været væk så længe. Første stop er den nye vuggestue. Hvordan er der nu i forhold til dengang, hun havde dem i sit eget hjem? Nej, du skal ikke over og tage min te. Nul, den er varm. Ja, nej. Det er varmt, siger jeg. Vuggestuen er for de små mellem 0 og 2 år. Hvis mødrene stadig var i live, ville de arme ungerne indtil de er 3 år, men nu er de små orangutanger fuldstændig afhængige af omsorgen fra Lone og hendes ansatte. Leski kom ind bare lige her for et par dage siden, og hvad hedder det? Hun er en af de der, der er rigtig traumatiseret, ikke? Altså hun var blevet taget fra sin mor, så man simpelthen bare, hun har en masse sår på ryggen også fra machete i knive. Og så de unge sidder fast på kroppen af moren, og så kan de ikke undgå jer til lige at komme til at, hvad hedder det, og skære i ungen også, jo. Nu har hun så efter den lange køretur, hun havde hjem, hvor der var nogen, der sad og holdt ved hende, så hun faktisk ikke ville give slip igen. Hun har sovet sammen med babysisteren om aftenen, simpelthen fordi hun ikke ville give slip. Man kan slet ikke holde hovedet op mere, hva'? Og det vigtigste i vuggestuen er jo sådan set, at de får en masse kærlighed. Det er simpelthen kærlighed, det er det hele, det drejer sig om. Det betyder, at vi render rundt og holder ved dem hele tiden.
Orangutan er jo lidt ligesom som mennesket, ikke? Når du, den nyfødte unge er totalt hjælpeløs. Og de er jo faktisk hjælpeløse, indtil de er flere år gamle, hvor de ikke... De er jo sammen med deres mor, indtil de er 7 år gamle. Hvis orangutanen havde været sammen med deres mor, så ville de også stadigvæk sove med dem om natten i den her alder, som de er i vuggestuen. De ville blive båret rundt af deres mor 24 timer i døgnet. Vi er deres nye mødre, ikke? Og så derfor kommer man også til at se at deres panik, hvis vi vil prøve på at give dem over til hinanden, og de er bange for, at vi tager dem af, og vi skal smide dem væk igen. De har lige mistet en mor, og de har absolut ikke lyst til at miste den anden mor. Tell my Paggy. Hello. Hello. Kalau sebelum mereka sudah dari jam berapa? Tidak ada, mereka hanya duduk di lantai, tidak ada mainan, tidak bisa apa-apa mereka. Kamu juga di rumah, anaknya tidak boleh main, harus duduk di lantai aja ya. Kalau anaknya bangun pagi, bagaimana? Pagi sarapan ya. Habis itu apa? Main. Ya main. Mereka bisa main apa? Tidak ada apa-apa untuk mereka bisa main. Itu salah satu kami perlu diskusi ya. Kalau tidak, mainan ada di mana? Sidste gang havde vi også legetøj og sådan noget her, og det er af en eller anden grund, hvem der har givet den ordre, det er ved at prøve at finde ud af, at vi må ikke have, hvad skal vi sige, kunstigt legetøj. Altså hvis de kravler i træer, hvis de er nede på jorden, så er det jo bedre, at de har noget at holde sig underholdt med. Der er nogle ting, der er blevet lavet lidt op på, som jeg absolut ikke er helt enig i. Men det er det, når man ikke er her til at kontrollere det hele tiden, men at påminde dem om, de rutiner, man har, og der er blevet sat i gang, så sker det meget ofte, så begynder man sådan at ændre lidt på et småting, sådan hen ad vejen, og siger, at vi går bare ud 7:00, ikke? Selvom vi sådan set er klar til at gå 6:30, vi venter til 7:00. Og hvorfor gør man så det, ikke? Vuggestuen har sin egen lille skov, som de små kan lege i. Her er mange mindre træer, hvor de kan øve sig i at klatre. Alle ungerne her er kommet ind på centret, mens Lone har været væk. Kom her, skal du ikke komme herop og få noget at spise? Kom op og få noget at spise. Helt op på toppen derop. Kom op. De unger, der sidst var i vuggestuen, er nu rykket op i skovskolen. Skolen er næste trin i rehabiliteringsprocessen. Her starter de i 2-årsalderen og slutter, når de er 7. I skovskolen lærer de at klatre i endnu større træer, bygge reder og selv finde føde. Hvor skal vi hen? Skal vi gå nogle steder? Du kan godt huske mig, ikke også? Ja. Der er det lille Woody Woodpecker, eller Lexi, som var lige var kommet ind der i 2007. Og det kunne bare se, hvor hurtigt, hvor stor hun er blevet. Okay, så hun er altså også kun, nu er hun også omkring 5-6 år gammel, ikke? Så selvfølgelig skal hun være stor. Hi, Aussie. How are you, sweetheart? Oh, you're still a little bit funny. Mm? Are you still a little bit funny? Yeah? Oh. Om nogle år er Lexi og hendes venner parate til at blive sluppet fri i regnskoven. Men fordi Lone har ventet så længe på et udsættelsessted, er der mange andre orangutanger, der skal lukkes ud før Lexi. Derfor risikerer hun at ende i bur. Mange af dem, som var i skoven her, da jeg tog herfra, de er jo efterhånden endt i bur. Ikke? Simpelthen fordi der ikke er, vi kan ikke styre dem herude, og skoven vil være totalt ødelagt. Der skal også være plads, de små skal også have noget tid i skoven. Ikke? Altså, det er jo den der med den der flaskehalsen, vi har, ikke? Altså, vi har først kun lige fået vores udsættelsessteder, og nu skal det så til i gang, ikke? Og du står og mangler, du mangler simpelthen bare så mange penge. Og det gør man jo altid, ikke? Altså, vi har jo kunnet køre projektet på de her danske donorer, vi har på 12.000 mennesker, der giver, hvad hedder, 100 kroner om måneden, ikke? Men jeg skal fordoble det antal for at kan udsætte alle de her orangutanger. Og det er jo et kæmpe pres, ikke? Fordi vi begynder allerede nu, ikke?
Det er 7 millioner kroner ekstra, Lone skal ud og skaffe, for at hun kan lukke alle sine orangutanger ud i regnskoven. Hvis Lone ikke finder pengene, ender de alle med at sidde indespærret dag og nat. Ligesom Lykke her. Et vildt dyr skal aldrig være i bur, vel? Altså, det er jo... Og det er jo aldrig sket at se et vildt dyr i bur. Det er jo meningen, de skal være ude i naturen. Ja. Sidst Lone så Lykke, gik hun frit omkring. Hvem kommer lige snigende her nu? Hva? Hvad skal du lige... Lykke, du kan ikke sidde dernede under bordet i tøjspil. Kom her, nej, det kan du. Hvad er chefstolen? Du sidder pænt. Nej, der er ikke noget nede i skuffen. Der er ikke mere. Det der, det er te, det kan du ikke spise, vel? Nu prøver sådan en crunchy en. Det er havregryn, det er rigtig godt. Jeg fik den fat i øjenbrynene. Så. Vi er også i går. Der smider jeg dig alligevel, hva'? Så er det tid til at gå i seng nogle dage. Jeg tænkte lige, at jeg ville gå op og se på Lykke. Jeg har nemlig ikke mødt Lykke endnu. Så nu er hun desværre endt heroppe sammen med nogle af sine venner. Nogle af de andre ulydige venner. Så ser hun overhovedet kan kende mig. Om jeg kan genkende hende også, for den sags skyld. Det er den her alder, hvor de ændrer sig så utrolig meget. Der er hun. Er du gal på mig? Ja, er du gal på mig? Nej. Du kan absolut godt genkende mig, det kan du også. Ja. Er du sur på mig? Er du sur på mig? Er det? Ej, vi er blevet så store alle sammen. Ja, I er blevet så store alle sammen. Jamen, jeg holder af jer alle sammen, men jeg vil gerne lige sige hej til Lykke. Hej, Lykkepige. Hej, Lykkepige. Hej, Aussi. Hvad laver du her? Hvad laver du her? Åh, nej. Skal jeg lige have sådan en god mudret, hvad hedder det, hånd der på mig nu? Ja. Hvad laver du her, pige? Jamen, jeg er blevet træt af at være ude i skoven. Det er ikke kun Aussi, der er stukket af fra skovskolen. Også en af de ældre elever mangler. Er der jeg? Og de er der, ser. Hun er stukket af på vej hjem til buret, så mens hendes kammerater bliver lukket inden for natten, må Lone se, om hun kan få den trodsige skoleelev til at makke ret. Ja, vi skal jo fat i dem på en eller anden måde, men det er jo ikke altid lige let. Hvis de ikke vil komme ned, så kommer de ikke ned. Du er træls, er du. Kommer du ikke ned? Kom her ned. Tror du, jeg flytter mig, når du kaster sådan nogen ned på mig? Skal du have den her? Nej, ja. Du bliver nødt til at komme herned. Du tør jo godt. Ja. Du skal ikke spytte på mig. Du skal ikke spytte på mig. Jeg synes ikke, det er særlig pænt. Der var en gang mit liv, det bestod af sådan noget her. At sidde og vente på orangutangerne kom ned fra træerne, når de havde lyst. Så det er sådan noget arbejde her, det er, jeg meget, meget bedre kan lide frem for, hvad hedder det, at sidde inde på et kontor. Det kræver så meget tålmodighed, men sæt mig bare ved en computer, så er der ikke meget af det. Altså tålmodigheden. Tålmodighed med dyr er noget, Lone altid har haft. Også da hun er i praktik i abehuset i Aalborg Zoo. Her møder hun for første gang orangutangerne på tæt hold. Dem fik jeg så lov til at sådan, og indtog orangutangbabyerne, fik jeg lov til at gå ind og luge i buret og sådan noget. Og det var jo simpelthen en kæmpe oplevelse. Udover interessen for dyr, er Lone også glad for at rejse ud i verden, så hun bliver stewardesse i 10 år. Men Lone kan ikke glemme dyrene. En ferie i Indonesien bliver længere end planlagt. Da jeg så mødte orangutangerne og mødte skoven, havde jeg sagt, så hvad hedder det? Så kunne jeg jo godt tænke mig at blive lidt længere, og det gjorde jeg så blev yderligere en måned, fordi jeg havde taget noget orlov fra SAS af.
Og så var jeg så bitter regnskoven. Og så derefter så besluttede jeg mig for at stoppe i SAS. Skal jeg simpelthen lige kan få fat på hende. Well, you're coming. Come on then. Come on then. That's a good girl. Hvor mange kan du ikke se? Nå, de andre der kan dang. You just have a look at all this stuff. What's she going? Oh, it's just this. Is that from your bedside drawer? Next to my bed. You still got that? God, yeah. Amazing. The thing is, I don't know what it is. It's probably run out and stuff. Well, it brings back a lot of memories for me anyway. I don't know what it is. Antibiotics. Did I take Clavamox a lot? You took lots of things. I mean, there was a period of time where, this was full with a lot more serious medications than that. I don't remember anything, to be honest. I mean, I'm even orangutans coming in, all that kind of stuff. I don't remember who did and who didn't and all this and that. I'm just total blank on everything that happened that year. It's like a whole year that sort of like, I just don't remember very much. There was a time when I don't think I left the house for about 2 months or something like that. And the one time I did leave the house because, I thought you were improving and I got back and you were vomiting blood in the lounge. Mm. You were quite a star in that time. I'm sure was. There was only one antibiotic that we found that actually worked with the infection that you had. Yeah. One out of 12. Mm. And that's really what saved your life. Mm. Because you were really in serious way at the time. Yeah. I had to go down to the clinic to go and get a heart monitor, which I think is still here. Yeah, it's in the other room. This is the only way I could see the rhythm. And I just couldn't quite believe that your pulse was so irregular. But you probably don't remember. I had one of the big cylinders, oxygen cylinders. Yeah, here. I do remember that standing by the sofa. I actually do remember waking up wearing that, plus having oxygen at some stage. Not that I remember how long I had been out, but just remember lying in the sofa. Mm. The ceremony of the throwing away of the medication. Ta-da! There we go. I need a gin and tonic on that one, but we don't have any tonic, do we? I need some nuts. I floden Rundgang, der ligger i nærheden af rehabiliteringscentret, ejer Lone Center 5 øer. De er sidste led i orangutangernes rehabiliteringsproces. Det er herfra, Lone nu skal indfange de første, der skal sættes ud i regnskoven. Vi er på vej ud til Katjøen, som er vores første, og det er vores største ø også, hvor vi har nogle af 40 orangutanger, som skal indfanges sådan her over de næste par måneder, og så skal de udsættes. Og det er jo så det, vi har arbejdet frem med de sidste, frem til de sidste 12 år. Ikke? Det var, at de her orangutanger, som har været igennem rehabiliteringsprocessen, de skal udsættes. Og nu begynder vi i dag med at indfange nogle af dem. Vi prøver at tage dem, der er lettest at indfange først. Så vi ser, hvordan det går, og det bliver spændende. Jeg har to nye dyrlæger med mig her, så der er jo nogle store hanner derude, vi skal passe lidt på. Så det skal helst gå godt, ikke? I løbet af de næste par dage skal Lona og hendes ansatte fange 8 voksne og 5 unger. En af dem er Sifa, en unge, der er født på øen. Hun skal indfanges sammen med sin mor, Sif. I dag håber Lone også, at hun får fat på handen Jamiat. Maybe if you get in that boat. Okay. Karina, kan vi chuba turu sandulu, når vi kan vi chuba chadi sif? Har vi set du bare du Jamiat? Karina, Jamiat muda aja, dia selalu ada, ya. Selalu di pinggir. Kemarin sore ada juga dia. Okay. De 8 voksne orangutanger er en særlig udvalgt gruppe, der skal danne fortrop for resten af centerets 592 orangutanger, som ifølge planen skal slippes fri i de kommende 10 år. Vi har valgt 8 orangutanger af lidt forskellige karakterer.
Nogle, som er meget tamme. Vi har taget en han, som er født på øen, som nu er 9 år gammel. Han var den første orangutang, der blev født på øen. Som aldrig har været i fangenskab, aldrig nogensinde har siddet i et bur før. Og så har vi taget et par unge hanner. Nu er de lidt underdanige hanner. Så har vi 2 hunder, som er rigtig, rigtig dygtige i skoven derude. Og det der med at prøve at se, hvordan de forskellige slags individer, de tager sig, når de først bliver sat ud i et nyt område. Efterhånden som øerne bliver tømt for orangutanger, skal Lykke og de andre, som nu er i bur, slippes ud på øerne. Der er dog enkelte orangutanger, der aldrig kommer væk fra de beskyttede øer og ud i den vilde natur. Det er de alt for ødelagte til. Altså den, der nok har gjort mest indtryk på mig, var nok Pony. Det var en 7-årig orangutang, som havde levet i prostitution. I hvert fald i nogle år havde hun været brugt til prostitution. Det tog også et helt år for at få hende fra dem, der ejede hende. Hun var simpelthen blevet misbrugt. Hun var lænket ved et ben, ved hendes ene ankel, til en væg inde i et hus, hvor hun lå på en stor madras. Da hun var blevet brugt til prostitution, der barberede man hende for eksempel, 2 gange om ugen, ikke? Altså hun var helt nøgen. Hun ligner en orangutang igen nu, ikke? Men hun er stadigvæk utrolig afhængig af mennesker. De mennesker, som er gode ved hende, dem er hun også gode ved, men hun er lidt bange for mænd. Og det kan man så godt forstå, ikke? Grunden til, at vi er sejlet forbi, er fordi, at han ved, at når vi kommer ind med både og sådan noget, så tror han, der skal ske et eller andet. Og så forsvinder han. Så lige det, vi gør nu, det er, at vi så er lige ind til siden her, og så finder vi ud af, hvordan vi bedst kan få fat på ham. Så længe vi er væk fra ham, så er han okay. Oh shit, ya, yeah. Sini bisik kali. Aduh. Woi. Situ. Salah, salah. Nih bawah itu. Nih itu. Vi er ved at få ryddet her, så der ikke er nogen træster eller noget, han kan lande på, når han lander, fordi han kommer altså ned som en kanonkugle. Det værste er, at man får nogle gange følelse, om man får rykket armen ud af skulderen. Det er simpelthen fantastisk, hvor lang tid de kan holde ved, selvom de faktisk er faldet i søvn. Det er sådan en refleks. Deres hænder, de er reflekser simpelthen omkring alt, der er rundt. Hånden låser simpelthen på grenene, når de lægger deres vægt på. Ja, Markus! Perfekt! Ja! Det var simpelthen perfekt, perfekt fanget. Var du sayang? Hvad synes du, at hjertet er der, ja? Det skal vi putte ham lige ind i det her, fordi han er stadigvæk en lille smule vågen. Jamir, han har aldrig været sådan en rigtig kæleorangutang. Han har været i skovskolen. Han har altid været rigtig god i skoven. Og han klarer sig også rigtig godt. Man kan se på ham, at han er jo velpolstret. Hans hår er rigtig, rigtig flot. Jamiat har boet på øen de sidste 10 år. Nu hvor han skal sættes ud, er Lone ikke sikker på, hvordan han vil reagere på de nye omgivelser. Nu tror jeg, han er faldet i søvn.
Da jeg fik Katja Øen, så var ideen, at de skulle være der i cirka 2 år. Maximum. Hej, Julie. Hurtigt, ja. Men så var det så, at vi altså ikke lige fik noget udsættelsessted, og så havde de så endt med at være der, de der små, mellem 10 og 12 år. Og det tror jeg, og det er der mange, der også tror, at det har måske sat dem lidt tilbage faktisk, i chancerne for at kunne komme ud til et nyt sted. De skal lære, hvilken træer er hvor, og på hvilken tid af året, enten blomstrer de, eller bærer de frugter. De begynder allerede omkring 13 års alderen, der begynder de ikke rigtig at kan lære ret meget mere. Det er langt fra alle orangutangerne den dag, der er lige krævende at få fat i. Måske Sifa og hendes mor har regnet ud, hvad der venter dem, så de derfor helt frivilligt lader sig indfange. En videnskabsperson, eller jeg har ikke nogen uddannelse. Så jeg har kørt det her projekt rent skær på instinkt og hvad hedder det, sund fornuft, ikke? Det kom over mig en gang imellem, hvor man virkelig tænker meget på det, og så nu når jeg lige nu her, hvor jeg er herude, ikke, der synes jeg ikke, at jeg har nogen tvivl om, at det nok skal gå godt. Vi går ind i karantæneområdet nu, hvor at de her orangutanger, som vi indpakker for øerne, de skal i karantæne, så nu fra nu af, der er der ikke nogen, der kommer i nærheden af den uden at have maske på. Jamiat og de andre orangutanger skal være i karantæne i 2 måneder. Imens skal de undersøges for sygdomme, så de ikke smitter andre orangutanger, når de kommer ud i regnskoven. De skal også have indopereret en lille radiosender, så man kan følge, hvordan de bevæger sig, efter de er sluppet fri. David er begyndt at blive nervøs for Lones helbred på grund af varmen og de lange arbejdsdage. I could feel yesterday I was tired. The heat really is, you know, you can really feel how much harder it is in the heat. How I did it for that long, I have absolutely no clue. I'm sort of sitting out there on the island yesterday thinking, how did I do this for 12 years? You know, just being on and on and on and on all the time in this heat. I never stopped, you know. It's just, and now 10 hours of being out in it, I'm like... But the main thing is to actually schedule a bit of relaxation, because you've been really going for it, you know, 4 o'clock mornings and things like this. Try and find a bit of space where you actually just do nothing for just a few hours, because I've, you know, seen you... I did from 6 to 8 this morning. Yes, 6 to 8 this morning, yes, very good, very good. I didn't do anything, I just sat in the sofa and read a book. Oh, very good, yes, okay. Getting any headaches? And you know, I've had headaches ever since we came out here. The thing is, it's not going to go away until I get back home, probably. You know, sort of a... But you're going to have to come out here again quite a few times and probably longer periods. And it's worthwhile trying to get into habits now of actually forcing yourself to have a little bit of a break. So you promise you'll take some proper rest? Yes.
Lone er taget hen til karantæneområdet for at se til Jamiat, Sif og de andre orangutanger. En af dem er Emmen, en af de første, der kom ind på centret med skader. Hvorfor har du smidt alle dine bananer ud? Det er da noget dumt at gøre, når man gerne vil have nogle bananer. Skal du have? Hvor tager du den? Emmen har jo sådan set en meget uhyggelig historie, hvis man kan sige på den måde. Hun var holdt i fangenskab, til hun var omkring... Jeg tror, jeg mener, hun var en 3-4 år, da hun kom ind. Og der havde det hos en kinesisk familie. Og fordi hun havde stjålet nogle æg en dag, så hakkede de fingrene af hende. Og så noget skæbne hele tiden. Ikke? Den er bare tjek som at teknisk set til at have det, men der kan der på min nu man tjuk kunne blive bedre. Men det kan tit at lukke bare. Kan det ikke sådan, at så kommer den sorte, så jeg meget er lagt i, så kan langt så jeg kunne meget er lagt i. Og den tit er der ejer, de kan lange. Det kan jeg sige, det kan lange, kan lange. Teknisk set, jeg du gør. Kan du sige, at du betyder, at de er jo en anden pedido, tjuk kunne besøg. Malam, anak jeg tit, at de er tæs baden, jeg tjuk kunne berat, ja. Kan den anak jeg tit, at kecil-kecil lagi. Okay. Ini semua ada dua, tapi apa di sini yang dipasang jika dimasukkan betina, ya apa sih yang betina dengan anak? Saya tidak tahu kalau kamu di sini kemarin saya hanya pikir aja sedikit. Saya. Ya. De står og snakker herude uden mig. Det går ikke. Jeg kan godt se, hvor det hele det bærer hen, ikke med at lige pludselig så er man tilbage i det der gamle trumrum. Were we all gonna sit down and talk about something? De sidste 14 dage, der har jeg haft en halv fridag, ikke? Altså det, og jeg kan godt forestille mig, at jeg vil ende i det samme trumrum igen, og derfor er det nok, jeg tror godt, hvis jeg tænker over det, så er det selvfølgelig dejligt, at jeg ved, jeg kan faktisk godt tage tilbage til Europa. På et eller andet tidspunkt, så jeg også tænke på mig selv, ikke? I'm just signing some of these for fun. Oh, okay. For the reckoning that we're still the QQ boss. Well, hey, boo, you make everything nice. Oh, wait, I'm not finished yet. Wait until I'm finished. Der er intet sket herinde på det her kontor, siden jeg forlod det. Så nu vil jeg jo gerne have, at han føler lidt, det er hans kontor, det ikke er fyldt med alle mine ting og sådan noget. Så vil jeg lige få det malet og gjort rent og sådan noget. Så skal jeg sætte sådan en stor skilt på, hvor der står Antons kontor. Jeg skal til at starte et nyt liv, ikke? Altså, ja, det er en stor omvæltning for mig. Nej. Derfor vil jeg godt have ryddet op i det her og få det væk. Åh. Det var min fødselsdag. Ja. Gud, jeg har den skjorte, den har jeg stadig. Den der bluse, den har jeg stadigvæk. Den hænger fint og hvid i mit skab, tro det eller ej. Det lille gob i den. Det er beskidt hernede. Jeg tror ikke, der er blevet gjort rent de to, og jeg har været væk. Er du gal? Har jeg lyst til også at have et privatliv, som jeg ikke har haft de sidste 20 år, ikke? Eller hvad hedder det, er orangutangerne så meget vigtigere? Hvis jeg går hen og totalt snot forelsker mig i en eller anden, og synes, det her det er den mand, jeg vil spænde det resten af mit liv med, hvad så? Vil han så kunne acceptere, at jeg bliver nødt til at sætte mig på et fly og flyve herud og være væk måske 4-5 måneder om året. Jeg er ikke helt sikker på. Specielt ikke i et nyt forhold. Så er det officielt Antons kontor. Når det engang er færdigt. Klar til at vende tilbage til sit hjem i Wales, inden anden del af udsættelserne kan begynde om 2 måneder. Men før hun rejser, er der lige et sted, hun må se. Det her, det var nogle af de første, som vi har begravet. Så er den så bare blevet udvidet mere og mere af kirkegården. Vi er i et tropisk klima, selvfølgelig er der nogen, der dør. Og til så får man sådan nogle
nogle epidemier. Vi har haft en, vi havde en, hvad hedder det, meningitis-epidemi, hvor der var 12 orangutang, der døde i løbet af meget kort tid. Og så har vi haft en malaria-epidemi også, ikke, hvor der var 10, der døde i løbet af en måned. Og nogle gange så kommer der også orangutanger ind i så dårlig stand, at vi ikke har nogen chance. Altså, der er jo nogen, der kom ind, der døde dagen efter, ikke, fordi de kom ind i så dårlig stand, der simpelthen er intet, vi kunne gøre for dem. Eller døde i løbet af en uges tid eller sådan noget, selvom vi har prøvet alt, hvad vi kunne. Ikke? Jeg vil ikke sige, at man nogensinde vender sig til det, men altså, pigerne skal også have lov til at sørge lidt, ikke? Og det gør de gerne, hvis når vi begraver dem og sådan nogle ting. Ikke? Så... Og så synes jeg også, at altså, orangutanger fortjener jo også et gravsted. Ikke? Altså... komme her tilbage og skal prøve at lave få nye venner eller få en omgangskreds i det hele taget, har jeg fundet utroligt svært. Be gentle, Harvey. Oh, she looks, is that he or she? And you, are you a nice dog? Yes, are you? Yeah. Jeg vil ikke sige, at jeg har lyst til at være social, men jeg har bare lyst til at se nogle andre mennesker og føle, at jeg ikke bare sidder heroppe og bliver mærkelig. Så er jeg gået ned i landsbyen. Thank you so much. That's all right. Is a fork all right for you? Yeah, that's fine, yeah. Men bare lige det der at komme ned og sådan at lige møde et par mennesker, sådan lige at sige hej og snakke om vejret og sådan noget, det er meget hyggeligt. Det har jeg jo ikke kunne før. Mit liv indtil nu har været helt fantastisk, og jeg synes ikke, jeg har ofret ikke at have et privatliv. Jeg tror sgu, der er få mennesker i verden, der godt kunne tænke sig at have et privatliv også, ikke? Altså at have et menneske at dele livet med. Og det har jeg jo aldrig haft. Altså jeg har været gift med en lokal dejak, ikke? Men det holdt jo ikke så mange år alligevel. Han var jo, altså jeg må nok sige, at han var en flot fyr, ikke? Og han mindede mere lidt om sådan en sydamerikansk indianer der, ikke? Rigtig, rigtig flot fyr, men jeg måske nok have forudset, at det nok skulle bringe nogle problemer. Og det gjorde det selvfølgelig også efter nogle år. Ikke? Han ville have børn, jeg ville ikke have børn. Men, og jeg arbejdede 24 timer i døgnet, han ville gerne arbejde kun 2 timer i døgnet. Ikke? Så det begyndte sådan at blive sådan lidt for meget gnideri derhjemme. Ikke? Altså man begynder at gå og råbe og skrige hinanden, ikke? Fordi den ene ville noget ind. Altså vi vokser simpelthen bare fra hinanden. Men vi er så blevet skilt, fordi han besluttede sig for, at han ville have sig en anden kone, selv mens vi var gift. Han besluttede sig for at ville skole igen, og så tog han til Jakarta, og der fandt han sig så en anden pige over, som han giftede sig med. Og da han kom tilbage et års tid senere, tror jeg det var, der, hvad hedder det, jeg vidste stadigvæk, at han blev gift, så det var bare lige nogen, der kom til at nævne, at gud, vidste du ikke, at Olof, han blev gift igen? Og man, nej, det vidste jeg godt nok ikke. Og så tog det så yderligere et år for vores skilsmisse igennem, fordi han ville helst ikke skilles, han ville gerne have os begge to, ikke? Men det bad jeg ham, det kunne han godt glemme alt om, så jeg gik så rettens vej, ikke, og fik skilsmisse. Det kan man godt mærke, når man bliver ældre. Skal jeg sidde som sådan en gammel kone i min lille hytte oppe på bjergsiden, alene resten af mit liv, ikke? En ting er, at jeg ikke har nogen børn, men altså, havde man det så mindst en partner, man kunne være sammen med, så ville det jo nok være... Jeg har ikke lyst til at dø helt ensom. Er der ikke nogen venner i dag? Hva? Nej, det er også godt nok sørgeligt. Det er min lille mindehave til min mor, så hun kunne godt lide at have en fin have. Jeg var nok ikke, jeg var jo rigtig dårlig til at holde kontakt med hende, mens jeg var ude i Indonesien. Og 14 dage før jeg skulle se hende for første gang i 7 år, der gik hun hen og døde.
Jeg kan kun sige, at der er én ting, som jeg er glad for, det var, at vi havde aftalt, at jeg skulle komme og besøge hende om cirka 14 dage. Ikke? Hun var så glad over, at jeg skulle komme. Ikke? Så jeg ved, at hun er død på, altså glad, hvis man kan sige på den måde. Ikke? Jeg vil gerne have den her have sådan set til, at den påminder mig om, at jeg skal også lige huske på, at der er andre mennesker i verden, som elsker en, og som jeg også skal huske på. At jeg ikke bare glemmer og så leve mit eget liv, og så det kun er mit. Orangutang hele tiden, ikke? Så... Verden er blevet lidt overfladisk også, ikke? Og jeg har det meget bedre derude blandt dyrene. Der kan man gå og tumle med sig selv og gøre noget, som betyder noget i verden. Altså jeg ved jo godt, jeg er jo nok ikke sat i den her verden selv for at redde den, vel? Men, og det kan jeg jo heller ikke alene. Jeg kan så håbe på, at det jeg kan gøre nu, det er måske at få nogle flere med på min side til at forstå, at vi bliver nødt til at gøre noget, ikke? Hvad jeg lige skal se, hvor mange der gider at komme og høre mig snakke. Til foredraget. Om et par uger skal Lone på foredragsturné i Danmark. Målet er at skaffe nye støttemedlemmer. Det var ikke meget. 268 på 3 dage. Og vi har jo cirka, hvad har vi? Jeg har langt over 1000 billetter. Det var ikke godt. Jeg er måske ikke så interessant mere, som jeg har været en gang. Så tror jeg lige, vi skal have fat på kontoret, således, så vi kan... Jeg er faktisk en lille smule skuffet over, at det kun er så få. Det går godt. Det er som lige sådan, som at få fat på Indonesien, du. Det er faktisk lettere nogle gange at få fat på Indonesien. Vi har penge til de her udsættelser, der kommer nu her. Halløj. Men dem, der skal udsættes til næste år, dem har vi ikke pengene til. Det vil sige, at det ligger nu mig på skuldrene, at jeg skal have fundet sammen med Red Orangutangen i Danmark, fundet penge nok til, at vi kan udsætte alle orangutangerne igennem årene. Og der er jeg jo sådan, jeg siger, at det eneste, det kræver, det er bare at fordoble vores medlemskab i Danmark. Fra 12.000 til 24.000, ikke? Jo, det er jo heller ikke sådan lige frem, at vi er overrendt, jo må jeg nok indrømme. Nej, det går stille og roligt, men jeg får hele tiden nogle henvendelser, Jeg sidder sådan og overvejer nu i morgen og sætte mig ned og skrive et privat brev, som vi måske også kan sende ud til vores medlemmer, i hvor jeg skriver, nu kommer jeg på turné, ikke? Altså. Første stop på foredragsturnéen bliver i Lones fødeby Aalborg. Nærmere bestemt Aalborg Zoo, der hvor Lone var i praktik i Abehuset. Om lidt skal Lone møde sit publikum. Nu kan jeg selvfølgelig ikke, hvad jeg har gjort af min nøgle. Hendes bekymring, om der vil komme nok til foredragene, viser sig at være ubegrundet. Turnéen i Danmark er nærmest udsolgt. Gør min entré. Tiden er kommet til, at det som projektet det blev startet for, det endelig bliver til virkelighed. Det her område, vi har fået, det er 350... kvadratkilometer. Og det er stort nok til, at vi kan udsætte i hvert fald 350 orangutanger derom. Jeg hader at stå på en scene, jeg synes, det er det mest ubehagelige, det er at stå for en masse mennesker og sådan noget. Der er et eller andet egoistisk ved at kunne stå på en scene og føle sig godt tilpas, synes jeg næsten. Det er som om, jeg er mere end jeg er, ikke? Jeg kan noget, I ikke kan. Og det har jeg aldrig rigtig brugt mig om. Og jeg går også og kæmper med det en forfærdelig masse, ikke? Altså, jeg har virkelig svært ved det. Jeg skal virkelig gå og sige til mig selv, at du kan godt gøre det. Du gør det for orangutangernes skyld, ikke? Det er sådan noget hele tiden, ikke? Altså, jeg skal virkelig overbevise mig selv om, at det er for orangutangernes skyld. Hun er en gammel dame i dag. Og hvad hedder det? Hende passede jeg, da hun var 3 år gammel. Da du var i praktik? Ja. Hvornår var det, du var i praktik? Ja, det har man jo været. Er man ikke en 13-14 år gammel, når man er i praktik? Altså, det var erhvervspraktik. Ja, sådan noget erhvervspraktik i folkeskolen, ja. Når jeg ser en zoologisk have, så bliver jeg meget ked af det. Rigtig ked af det. Hvorfor? Prøv at kigge dem i øjnene. Det er bare sådan... Du ser kedsomhed. De er jo utrolig intelligente dyr, som simpelthen bare skal have stimulation hele tiden, ikke? De skal have...
af en eller grund, så bliver jeg stadigvæk, når jeg kommer herind, så bliver jeg stadigvæk enormt deprimeret. Der er ikke noget med den der, sådan, man bliver lidt sentimental. Åh, det var her, det startede. Ja, det føler jeg slet ikke. Jeg, for mig er det bare, jeg vil så gerne tage hende ved hånden, og så tage hende med op i Møllemarken og slå hende op i de træer. Jeg har sådan lyst til sådan en... Hvis jeg arbejder som dyrepasser herinde, så tror jeg, at jeg vil sådan, ups, komme til at glemme at lukke buret en dag. Og så hun kunne få lov til at komme ud. Bare en dags tid eller to. Bare give hende den der mulighed for at føle frihed. Det kunne du godt tænke dig, kunne du ikke? Mm. Kunne du ikke? We got three cars ready to leave from Narramansett now. This is it. We are going. Lone og holdet er på vej dybt ind i Borneos jungle, hvor orangutangerne skal sættes ud. Vi har i hvert fald 1,5 til 2 timer på asfalt, og så har vi yderligere cirka 3 timer på grusvej. Derefter skal vi have smidt alting over i en båd, og den tager cirka 4 timer op på floden, og så overnatter vi. Og så skal vi videre med den næste dag i cirka 2 timer, og så kører vi i bil på nogle rigtig dårlige grusveje i cirka 2 timer. Og så skal vi med båd igen, men det bliver så mindre både i cirka 8 timer. Og så skal vi yderligere overnatte, og så skal vi med båd igen i cirka 6 timer. Så ja, det er en række tur, ikke? Imens bliver de 8 voksne orangutanger og 5 unger gjort klar til deres sidste rejse. Turen med bil er for lang for dem, så de skal først med fly til en mellemstation, hvorfra de fortsætter videre med helikopter. Der er noget galt med bremserne. Det er som om de ikke rigtig vil tage fat, men det kan være, der lige er kommet noget derinde. Vi prøver lige at køre langsomt. Området, Lone Center har fået overdraget af den indonesiske regering, er 350 kvadratkilometer fredet skov. Det er vigtigt, at det er et område, hvor der ikke i forvejen er orangutanger. Det er vigtigt, at man ikke smider rehabiliterede orangutanger ud i en vild bestand, fordi at det lægger pres på den vilde bestand, der allerede er under pres. Dyr, som er truede, de lever i et område, hvor der er ikke plads til flere, fordi der er kun lige mad nok til dem, der er. Nu skal vi ud og køre med bil igen, efter en lang bådtur. Og når jeg kigger på bilerne, så tænker jeg, at det her det bliver hårdrejsende. Overalt på Borneo er træfældningen tydelig. Når regnskoven og dermed orangutangens levesteder er ryddet, rykker plantageejerne ind. De planter oliepalmer, der bliver brugt til fremstilling af blandt andet shampoo, body lotion og såkaldt miljøvenlig grøn benzin til hele verden. Over 90% af verdens forbrug af palmeolie stammer fra plantagerne på Borneo og Sumatra. Der bliver dog ikke længere fældet regnskov med samme hast som tidligere, fordi regeringer, palmeolieproducenter og naturfredningsorganisationer nu taler sammen.
Prøv at tænke sig, at vi kan genudsætte orangutanger i den nordlige del af Borneo, eller den midterste del af Borneo, hvor de blev for et par hundrede år siden blev jagtet til udryddelse. Ikke? Nu kan vi faktisk bringe dem tilbage til der, hvor deres forfædre de var, og lave en rigtig, rigtig god bestand af orangutanger heroppe. Altså jeg får helt gode ud bare at tænke på det. Undskyld mig lige. Fremme. Vi har en sandstrand. Jeg skulle have taget bikini med, du. Abacabana. Ja. It's horribly civilized, isn't it? Lones Center har bygget en lejr i regnskoven. Den er til de 32 ansatte, der skal være med til at sætte orangutangerne ud og efterfølgende spore dem i flere år. Netop det, at man følger orangutangernes færden, efter de er sat ud, er aldrig gjort før. Vi er de første, der bruger radiosendere til, at vi faktisk kan følge og så se, hvad der sker med dem. Det har man aldrig gjort før. Så der har aldrig nu været nogen, der har bevist på nogen måde, at de orangutanger, som blev udsat, om de har overlevet. Der er 4 dage til Jamiat, Sif, Emmen og resten af orangutangerne ankommer. Indtil da skal Lone og holdet lave de sidste forberedelser. Allerførst skal hun indkvarteres i lejrens sovesal. If I could get the outer one up, okay, I just need some air. All right, they're all. Yeah. Okay. I need that outer one. It's just I need the air. I need to. Otherwise, I'll hang up my hammock somewhere amongst the trees. So. Yeah, I don't know if I'll do that. Been a massive branch fall the other day out there. So. Yeah. I actually prefer sleeping out in the hammock. So. Jeg skal ned og hænge min hængekøj op. Jeg skal sove ude i nat, også selvom det regner. Det kan godt være, at jeg kommer løbende tilbage så midt i natten selvfølgelig. Jeg tænker, det var godt nok for godt. Og hænger jeg lige lidt højt op, fordi der er jo bjørne omkring her. Findes jo bjørne derude og vandre om natten på at finde mad og sådan noget. Og de kommer også her til ind i vores camp. Og søge efter mad, så det er jo sådan noget med, at vi skal passe på ikke at have mad liggende ude og sådan nogle ting også. Der er også vilde grise her, for den sags skyld. Man har ikke så lige lyst til sådan at have en bjørn til at stå og snifte sig i numsen midt om natten. Det er nok ikke så spændende. Det er ikke fordi, jeg godt kan lide at sove i en hængekøj som så, det er bare fordi, jeg vil godt være lidt væk fra folk. Jeg synes, det er så træls altid at høre folk og bare det at ligge sammen med 20 andre mennesker. Ikke? Altså herude, der kan jeg virkelig høre skoven, og jeg kan vågne om morgenen i fred og ro, ikke? Uden at der er 20 andre mennesker, der er og står og kigger på en. Og det er simpelthen bare rent og skær luksus at få lov til at have lidt fred og ro. Ikke? Altså det er jo store lyder af. Nu er det lige nok. Så må vi se, hvordan det går i nat, og det ikke kommer til at regne alt for meget. Og blæs og storm, og træer falder ned, og ingen bjørne kommer, og ingen vilde svin. Den nærmeste landsby ligger 3 timer sejlads fra lejren. Udsætningen af de mange orangutanger i de kommende år giver arbejde og udvikling til lokalområdet, og på den måde undgår man forhåbentlig ballade med de lokale. Men så går man jo ind og laver det der lokalbefolkningsudvikling og sådan noget, hvor man hjælper skolerne og giver dem et sted, hvor de kan få medicin og sådan nogle ting, hvor der måske er en sygeplejerske involveret. Det må vi jo så også betale for, ikke? Og det er jo sådan nogle ting, som hver eneste sted, du bevæger dig hen, også som en organisation. Vi har jo ikke nogen profit, vel? Vi har ikke store penge til sådan noget her, vel? Men det glemmer folk, at det her, det er ikke bare om at udsætte orangutanger, det er også om at skabe godt, forhold til lokalbefolkningen og sådan nogle ting. Og det koster også penge. Det koster rigtig mange penge. I morgen er den store dag, hvor orangutangerne ankommer.
Men da Lone har været væk fra projektet, imens hun var syg, har hun ikke været med til detaljeplanlægningen af, hvor burene skal stå, og hvem der får lov til at åbne dem. Men det er lidt svært sådan at være herude, ikke? Altså, og ikke rigtig være chefen i den forstand, ikke? Men altså, det har jeg jo ikke kunne være. Jeg kunne ikke sidde hjemme i Wales og arrangere udsættelserne ned i detaljer med både og... Så derfor det er det jo selvfølgelig kun fair nok, ikke? Og hvis jeg ikke kan være her hele tiden, så er det også kun fair nok, der er andre mennesker, der gør det, og jeg kan stole på dem og se, at det går godt nok, ikke? Det her, hvor helikopteren skal ned med buren og sådan noget. In the morning, we'll all come here by boat. It's only about half an hour from camp. And again, about 10 o'clock, there'll be one helicopter. We'll probably fly in from the east, which is that way-ish. Simon Hosson er leder af udsættelserne. Han er ekspert i vilde orangutanger og har arbejdet som konsulent for Lones Center de sidste 4 år. Men det er svært at give slip, ikke? Det er rigtig, rigtig svært. Jeg er ikke helt sikker på, at de forstår, hvor svært det faktisk er at have styret noget i så mange år, og så lige pludselig bare næsten være tilskuer. Vi skal putte each cage in its position before we start opening. So we'll carry him up here. Det betyder rigtig meget for mig, at jeg får lov til at åbne det første bur. Der er jo et eller andet symbolisk i det. For det er jo mig, der kender de her orangutanger, og jeg har også et meget specielt forhold til dem. Det er jo lidt ligesom mine børn, der skal flytte hjemmefra. So first, I think Anton will open Emin. The second, but I'll open Chanel. Either Lorna or Amat, I think, is going to open Leonora. Nu kan jeg ikke rigtig forstå, hvorfor jeg lige pludselig ikke skal åbne det første bord. Hvordan kan det være, at det skal være Anton eller Simon eller en af de andre? De kender jo slet ikke orangutanger, som jeg gør. De betyder ingenting for Simon, vel? Han kender dem overhovedet ikke, vel? Og så er der Anton, han er projektmanager. Skal han have lov til at åbne det først? Ej, det synes jeg alle talt, ikke, vel? Hvorfor kan jeg ikke få lov til at tage den ære og lukke mine første børn ud, ikke? De her orangutanger betyder jo ingenting for jer. I kender dem overhovedet ikke. Altså, selvfølgelig betyder de noget i den forstand, at det er dyr, der skal sættes ud, og det er vigtigt, at det går godt og sådan noget, ikke? Og de har arbejdet for, de har udsættelser og sådan noget, men orangutangerne har jo ikke nogen personlig betydning for dem. Altså, det er jo et eller andet, man synes, at det er også en form for respekt for mig, at jeg får lov til at åbne det der første bord, ikke? Man har sine ups and downs, sikkert. Man er jo måske også lidt hvad hedder det, emotionel over alt det her og sådan noget, ikke? Men altså, så heldigvis så har jeg jo sådan nogle ansatte, som helt absolut kunne føle, at jeg var meget, meget ked af det i går, ikke? Da vi var ude på stedet og få en struks om, hvilken bur skulle åbnes først, og hvem der skulle åbne dem og sådan noget. Der er de simpelthen gået til Simon og sagt, hvordan kan det være, at Lone ikke skal åbne burene? Det er hendes orangutanger, ikke? Vi har fundet ud af det, og jeg åbner det første bur. Jeg tror simpelthen ikke, at Simon havde tænkt over det, hvor meget det betyder for mig. Han har bare sat sig ned og lavet en plan, ikke? Og så igen, det er måske sådan en mandlig ting. Det bliver Leonora, som Lone skal lukke ud som den allerførste orangutang. Hun kom ind på centret som 3-årig. I dag er hun 15 og har født en unge. Lone husker tydeligt, da hun så Leonora første gang. Leonora, hun er jo opkaldt efter min farmor. I al den tid, alle de orangutanger, der kom ind, der har været 2 orangutanger, har mindet mig om en eller anden person. Og Leonora, det var sådan, jeg kiggede på hende, og jeg kan ikke finde ud af, hvad det er, men der er et eller andet, der mindede mig om min farmor. Jeg kunne altid begynde at tænke på, at det kunne være, at de var, nu min farmor var død. Det kunne være, hun har hendes sjæl, om ikke andet. Min farmor kommer tilbage som orangutang, vil det ikke være godt? Sorry. Det har jeg faktisk aldrig tænkt over. Åh oh ja, hvorfor ikke? Det ville jo være hyggeligt at se, at nu sætter min far og mor fri. Okay. And then, so then jam, and then, so then jam mine.
Flere hundrede kilometer væk er Leonora, hendes unge lama og de andre orangutanger klar til at overnatte deres sidste nat i fangenskab. Så er det på med julesokkerne. Det er jo jul i dag. Det er juleaften. Nu skal vi endelig have de der ud. Vores piger og drenge. Gud. Det er så godt at få våde sokker og våde sko på hver morgen. Det er alt det arbejde, man har gjort de sidste næsten 20 år, ikke, som nu endelig kulminerer i den helt store oplevelse. Det er drømmen, der går i opfyldelse, ikke? Drømmen om at sætte alle de orangutanger ud. Redde alle orangutangerne ind i Indonesien, ikke? Og så få dem sat ud, der hvor de hører til. Jeg er nok en af de der aller største dage i mit liv, tror jeg. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har haft en dag, der har betydet så meget for mig. Hun er lidt bange. Vi lader hende være. Lad hende falde lidt til ro igen. Hey, what is this? What is this, huh? What is this? Jamen, det er slet Nora. Sweetheart. Okay, pakke tangan. Nu er det værd lige ved at være. Hun vil bare ud. Det kan man godt se på hende. Hun er bare sådan, åh, hun vil bare ud. Jeg vil ud. Så er rejsen med Lone ved at være slut for Leonora. Nu skal hun ud og stå på egne ben. Nu skal hun forhåbentlig se sin lille unge vokse op i regnskoven, uden at skulle frygte for hverken sit eller ungens liv. Og uden at skulle opleve, at hendes hjem, regnskoven, helt forsvinder. Ja, her er det. Det tager jeg. Er du nødt til at kan løfte det fremme? Ja, kan vi bukke sammen sammen igen? Bare det mere til. Come on now, get them out. Is he having Elmania? Chanel. Thank you.
No, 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 we still need you. Godt gennem mit hoved, jeg synes jo bare, det er så dejligt at se dyr op i træerne, ikke, der hvor de hører til. Helt sådan ærligt og helt fra bunden af mit hjerte, så kommer jeg jo aldrig til at bo fuldtids ude på Borneo igen. Jeg er ikke sikker på, at mit helbred det kan holde til det. Mine planer er sandelig stadigvæk at komme derud måske 3-4 gange om året. Og det bliver simpelthen for at tage mig af alt det, vi kalder dyrevelfærd, udsættelser og følge efter orangutangerne, selvom de klarer sig ordentligt. Nu jeg kan faktisk godt være derude, hvorfor skulle jeg så ikke også spendere mere tid derude, ikke? Altså, mit liv i Wales, ja, det er jo stadigvæk en kamp for at finde en plads i et helt andet form for samfund, end jeg sådan set har været vant til. Ikke? Altså, og det kan da godt være, at der er en eller anden, der sidder et eller andet i baghovedet af mig, at jamen, altså, hvis jeg nu alligevel ikke kan finde ud af at leve i en civiliseret verden blandt en helt forfærdelig masse mennesker herhjemme, så kan jeg lige så godt spendere noget tid derude, hvor jeg måske føler mig måske lidt bedre hjemme. Orangutanger, det er min livsmission, og det bliver den nok nødt til at blive ved med at være. Dels for min egen skyld, og også for deres skyld. Og der er stadigvæk 581 orangutanger derude, der skal sættes ud. Så drømmen er jo sådan set kun lige begyndt, ikke? Men ved du hvad, jeg er også dødglad for at se dig.